Jeg hedder Troels, og jeg er souschef her på skolen Sputnik i Gentofte. Jeg hedder Søren, og jeg er leder her på Sputnik i Gentofte. Vi er en afdeling for elever med særlige behov, og de elever, som går her hos os, de har typisk autisme eller angst. Hvorfor går du på den her skole? Fordi at andre skoler, jeg har gået på, ikke har passet mig, men den her, den passer til mig. Vores formål, det er at få skabt et miljø, hvor at vi kan sætte stressen ned, og hvor vi kan sætte trivselen op. Mange af vores elever har oplevet at skulle stå på tæer og have skuldrene oppe igennem lang tid i deres skole, og har brug for at få et miljø, hvor de kan få skuldrene ned. Ja, samtidig med det, selvom de måske har nogle dårlige oplevelser med det der med at gå i skole, så har de stadigvæk lysten til at komme ind og få noget undervisning, ikke? Altså i forhold til andre skoler, som jeg har gået på, der føler jeg, at undervisning er meget mere vigtig. Altså, jeg føler, at der er bare meget mere undervisning på den her end på andre skoler, jeg har gået på. Og der formår vi her, synes vi selv i hvert fald, at få skabt et roligt undervisningsmiljø, hvor der ikke er så mange elever i klassen, og hvor der er velkendte voksne omkring dem. Når man har et barn med en diagnose, så ligger der et stort ansvar på en som forældre. Vi synes, det er vigtigt, at man ikke står alene med det ansvar som forældre. Forældrene er de vigtigste personer i barnets liv, og for at vi kan hjælpe barnet med at få en god skoleoplevelse, så har vi brug for at samarbejde, tæt samarbejde med dem. Ja, det er en forudsætning for, at vi kan lykkes. Det vi gerne vil give eleverne med herfra, det er en tro på, at de kan lykkes i livet. Så uanset hvad det er for en præmis, de kommer med, så handler det om ligesom at give dem de bedste forudsætninger for at kunne klare sig godt videre, ikke?